Se derovre. Hej, kanin. Prøv at se her. Stille og roligt. Åh, den er fin. Hey. Er den bare sød? Det er en gulerod. Ja, den viste den. Vil den ikke have den? Ja. Skal vi give den slag? Skal vi give den slag? Nora, prøv at se, der er også en derovre. Hernede. I huset. Prøv at se hernede. Skal vi prøve at se, om der er andre dyr?